Mit navn er Jan Gudiksen. Jeg er ansat som IT- og marketingchef i koncernen AC Group. Vi har en lang række selskaber i koncernen, og der er det mit ansvar, at deres IT og deres marketing, det kører helt efter bogen. I AC Group, der har vi et motto, der hedder No Compromise. Og det betyder egentlig, at vi prøver at efterleve en kompromisløs tilgang til vores kvalitet og vores service for kunderne verden over. I og med, at vi eksporterer over 90% af vores produkter, så skal vi kunne tage imod mange kald fra mange forskellige lande. Igennem de 11 år, jeg har været i koncernen, der har vi entreret med de største selskaber i Danmark. Men vi har altid manglet en eller anden funktionalitet, noget overblik. Så helt essentielt, så søgte vi en løsning, der gav fleksibilitet. Ikke kun for os, der skulle administrere det, men også for de medarbejdere, der skulle bruge det i hverdagen. Det, at bordtelefonen, mobiltelefonen, er samlet i en løsning med Flexphone, det gør, at den enkelte medarbejder nu har et overblik. Vi gik fra de største selskaber i Danmark til et lille IT-selskab, som på alle mulige måder har overrasket os med både implementeringen, men også det, at vi pludselig kan få fat i dem, i stedet for at vi kommer i en lang kø, eller vi skal ind i deres store erhvervsafdeling. Altså med Flexphone, der har vi fået en løsning, hvor det aldrig har været nemmere for os at overskue de forskellige abonnementer, de forskellige medarbejdere. Når der er brug for mere data til udlandet, en anden pakke, jamen så skifter vi lynhurtigt. I og med, at mobilen og bordtelefonen er slået sammen i én løsning nu, så har vi også et samlet økonomisk overblik. Så det er på alle mulige måder et produkt, jeg kan anbefale.